Før i tiden havde man bindestalde, hvor køerne stod bundet døgnet rundt, så landmanden var nødt til at gå rundt til køerne, når de skulle malkes. I dag har man køerne til at gå frit rundt i stallene, og de kan selv bestemme, hvornår de vil æde ensilage og drikke vand. For over 100 år siden, der brugte man køerne som trækkraft, så de kunne trække alle markredskaberne. I dag der bruger man så også traktorer som denne til at trække de store markredskaber, som der også er vokset siden de gamle dage. I slutningen af 1800-tallet opfandt man denne malkemaskine, som drives ved håndkraft. I dag er dette det mest anvendte malkeanlæg. Dette er så en malkemaskine, som suger mælk ud af alle 4 patter på én gang ved hjælp af vakuum. For mange 100 år siden brugte man len, når man skulle høste markerne. Så fandt man selvbinderen, som kunne trækkes af heste eller de små nyopfundne traktorer. I dag har man så disse store mejetærskere, som både mejer og tærsker korn på én gang, i stedet for at man i gamle dage først skulle meje korn og så tage det hjem på gården, hvorefter man tærskede det. Før i tiden lukker man så køerne ud på marken, i stedet for at sprede gylde, som man gør i dag, så de kunne gøde jorden med deres ekskrementer. Her ser jeg så et billede, så er det en gyllevogn, som man bruger i dag til at sprede gylde ud på marken. Dette er så en gummigade, som har afløst grevens arbejde, når man tænker på læsning. Man bruger en såmaskine som denne til at så kornet jævn, hvor man i gamle dage brugte håndkraft til at så kornet. Her ser man så tankvognen bagfra, hvor du ser slangen, der går ind til vores mælketank og suger al mælken. Det her er så tankvognen, der kan rumme op til 40 tons mælk.